Skal du have en skive, eller hvad? Hvordan du sidder op der? Selvfølgelig gamle, mand. Selvfølgelig. Ja, altså. Hej! Nej! Så er du okay, eller hvad? Nej, jeg har fucking Ej, kom lige med her. Nu med det. Tag munden. Men, det var fint nok. Var det fint nok? Skal du have en til? Skal vi se en sammen? Får du den der fest i går? Ja, jeg synes, det er ingen penge. Det er fucking meget tid. Gør det? Ja. Vil du have en til? Ja, har du? Jeg har en. Sidst. Nej, der var lige en tilbage, det havde jeg også tænkt. Nå, hvad hedder det? Jeg skal i hvert fald lige op og have en ny bøt, så jeg tænker, skal du også have en, eller hvad? Ja, så skal det. Jeg skal det. Bare her nu, bøt. Ja, det var lige her. Skal du have en i min? Ja. Tak for det. Jeg skal lige have en skive, skal du have en? Nej. Hvorfor? Jeg skal tage det ikke. Du skal også til at stoppe, du kan godt for meget. Nej. Det går galt en dag. Nej. Goddag. Så var det lige tænkt på de tænder der. Ja, det var det. Frem på munden. Ja. Ser det godt ud? Nej, det gør det faktisk egentlig ikke. Er du på nogle nikotinprodukter? Ja, så snus. Gør det det? Ja. Jeg kan tydeligt se, at dit tandkød det er helt ophævet. Nå, okay. Det er ikke godt. Nej. Så måske du skal prøve at ringe til nogen og lige få tjekket op med det. Jo, det gør jeg. Perfekt. Hej, er det stoplinjen, jeg snakker med? Ja, du snakker med stoplinjen. Jamen, det er fordi, jeg har været til tandlægen her tidligere. Og jeg har så snus i et stykke tid nu, og de siger, at det er ved at blive et problem. Er det noget, jeg kan komme og få et tjek på? Ja, du kommer ned på onsdag kl. 13, hvis det kan passe. Ja. Jo, så kommer jeg. Yes. Hey. Ja, perfekt. Vi ses der. Hvordan er dåsen? Hallo. Hej. Velkommen. Mange tak. Nå, det var meldingen. Jo, det var det. Hvad? Jeg hørte, det var noget med snus. Ja, det er det. Den er helt galt, eller hvad? Ja, helt galt. Du kan bare ikke stoppe igen. Nej. Så er det sgu det rigtige sted, du kommer. Du kan se her. Vi er stoplinjen, som sagt, som står heroppe, og der er nogle forskellige ting her. Du kan fx røgfri, hvis du ryger. Og hvis her kan du se nogle grunde til, altså hvorfor du kommer i gang med at tage snus og sådan noget. Jo. Og ja, jeg synes bare, du skal prøve at gå ind på vores hjemmeside og læse nogle af de ting, der står, hvordan du kan hjælpe. Og så hvis der er stadig problemer, så ringer du simpelthen bare på det nummer, der hedder 80 31 31 31. Det er i orden. Kunne det lyde godt? Jo, det vil jeg Så gerne. må du have en god dag. Mange tak.